Emnet i dag, opsamling på Team 24, som vi nok så på agendaen. Så har der været en TBD. Vi havde noget i støbeskeen, som så desværre ikke blev til noget alligevel, så det må vi gemme til et senere møde. Så det vi har på plakaten i dag, det er en gennemgang af nyheder fra Team 24. Og så tænker vi ellers, at snakken er åben efter det. Og så fylder vi tiden ud så meget så lidt, som vi gør. Så plejer vi jo gerne at starte med en hurtig præsentationsrunde. Jeg ser mest genganger her, men vi kan da godt lige hurtigt for repetitionens skyld. Så kan jeg jo starte med at fortælle, at jeg hedder Daniel. Jeg arbejder som konsulent ved Translucent her i Aarhus. Og har arbejdet fuldtid med Atlassians værktøjer i en 20 år nu, og har været community leader. Jeg er lige rundt i 2 år som community leader. Der er en kasket på vej til mig med posten. Det bliver stort. Det var vist alle. Ja, vi har lidt et frafald ud af alle dem, der har meldt sig til. Så ja, igen, jeg håber, det er ligesom Martin og nogen, der bare lige har lidt knas med at komme igennem den her sign-up-mølle. Ja. Vi tager det, som det kommer. Og igen, flest af jer, I kender mig. Så vi skal lige opfordre til, at vi rigtig gerne hører fra jer. Der er nogle af de emner, vi har hørt interesse for gennem tiden. Jeg plejer lige at plukke lidt ud. Og det er selvfølgelig ikke kun det. Det må være nærmest hvad som helst. Bare det har en relevans for Atlassian-verdenen. Og det behøver heller ikke være en konkret nørdet snak om, hvordan man har løst et eller andet med Atlassian-værktøjerne. Det kan lige så godt være en snak om, hvordan de mere har været med til at understøtte en forretningsproces, og hvordan det har hjulpet ens teams til at arbejde bedre, uden at gå i konkrete løsningsdetaljer osv. Det er meget åbent. Alle er velkomne. I må altid række ud til mig. Mailadressen står her, og mit telefonnummer. I siger bare til. Og så er der vores LinkedIn-gruppe også, som hvis I ikke allerede har det, I gerne må melde jer ind i. Det er også her, vi deler videoer, som for eksempel optagelsen fra i dag. Jeg tænker også, at jeg kan dele den her præsentation, vi kommer til at løbe igennem. Den kan vi også lægge derind i et PDF-format. Og så er det jo ellers også bare tilgængeligt som et åbent forum, hvor man som Atlassian interesseret kan, i det her forum kan skrive. Vi kan skrive med hinanden. Så med det sagt, så ja, vi skal tale om Team 24 i dag. Der var den årlige konference i Las Vegas her i starten af maj, hvor der igen var en masse spændende nye udmeldinger, som jeg har håndplukket nogle af dem, jeg fandt mest interessante. Der er ingen chance for, at jeg kommer hele vejen rundt om, hvad Atlassian de fortalte derovre. Det var jo en flere-dages konference, og vi har et par timer sammen her i dag. Der er ingen tvivl om, at et stort fokus igen i år, måske endda endnu mere, var AI. Det har jeg også en del om, men har egentlig også valgt en del fra, fordi jeg stadigvæk, som vi også talte om sidst, synes, at vi skal have på et af vores kommende møder, have noget mere fokuseret tid, hvor vi går mere i dybden med AI. Det går også at jonglere lidt mere, om vi kan få nogen ind fra Atlassian måske, og fortælle om det, ligesom vi havde besøg af Svend Peters fra Kiel. Udover det, så har I nok bemærket, at der er sket noget med Jira. Det skal vi selvfølgelig tale om, og en hel del andet. Jeg har lagt nogle pauser ind undervejs, så jeg tænker, vi taler lidt om det, men I må også gerne, nu er vi så få, så må I gerne række hånden op, bryde ind, hvis I synes, jeg vrøvler. Hvis vi nu har været 20, så har jeg nok været lidt mere striks med det. Vi starter med en lidt kedelig nyhed. Scott Farquhar, som jo har været co-founder, co-CEO, stopper den 31. august. Det meldte han ud af, jeg tror det var 2 dage før teamkonferencen eller noget i den retning.
at den kom ud. Som han skriver her, det er et lille udsnip af den blogpost, han lagde op. Han vil fortsætte som board member og special advisor. Så det er ikke sådan, at han er fuldstændig væk, men hans daglige gang i virksomheden er slut. Det er selvfølgelig trist at høre. Og ja, vi ønsker ham alt det bedste. Så det er jo de triste nyheder af vejen. Videre til selve konferencen. Temaet for konferencen sidste år var det jo Impossible Alone, der var overskriften. Stor fokus, og det har der været i mange år, men igen, rigtig stor fokus på teamwork. Det er teams, der får ting til at ske. Den her fantasi om, at det er nogle enkelte individer, der får en hel masse til at ske. Det er en fantasi. Der er nogle få, selvfølgelig, eksempler igennem historien, men i langt de fleste tilfælde, så er det teams, der får ting til at ske, og det er teams, Atlassian taler om hele tiden. For at bygge oven på det, handlede en stor del af konferencen om Atlassians tanker om, hvordan de her teams kan samarbejde med Atlassians platform. Hvordan de ser det her system of work, der kan bygges op med Atlassians værktøjer. I bunden af det hele, eller underliggende, der er der 3 hovedpunkter for Atlassians Teamwork Foundation, som består af at have sat nogle klare mål, som alle er klar, ja, som alle forstår, så vi kan aligne vores arbejde til de mål. Vi skal have mulighed for at planlægge og følge op på det arbejde, og vi skal have vi skal have sat vores viden fri i virksomheden. Og jeg tænker, at de fleste af os godt kan lugte, hvilke produkter det sådan ligesom taler ind i. Men der sker jo en hel masse. Så nede i bunden har vi usual suspects, Jira og Confluence. Der er også Loom, den har vi ikke haft, vi har nævnt den et par gange på vores møder, men vi har ikke talt så meget om den endnu. Jeg synes stadigvæk, det er spændende. Det er jo muligheden for, det er et produkt, Atlassian har købt, som giver muligheden for at optage små videobidder, i stedet for at skrive en, det ved jeg ikke, blogpost, eller hvad det måtte være. Nu tror jeg, vi... Har du den, Morten? Sådan her. Yes. Yep. Velkommen til. Nu kan jeg ikke se deltagerlisten, fordi jeg deler skærm. Men jeg er sikker på, at det er en, der er velkommen. Det var Amos, der kom ind. Hej, Amos. Hej, tak for det. Mm-hmm. Der er lidt problem du kom igennem. Et link, ja, lige præcis. Ja, det hører vi, det har drillet lidt. Der skal vi lige lære lidt til næste gang. Det er jo første gang, vi prøver at afvikle det som Teams webinar. Men godt, du kom igennem i hvert fald. Ja, tak. Vi holdt den også lidt, så vi er ikke super langt inde i præsentationen her. Vi er ved at tale om, hvad der skete på Atlassian Team 24. Jeg skal også lige huske at nævne, at vi optager, så andre også kan se bagefter. Yes, hvor kom vi fra? Vi skal align vores arbejde til nogle mål. Vi skal planlægge og tracke det arbejde, og vi skal have sat vores viden fri. Og vi kender alle sammen, tænker jeg, Jira Confluence, og så var vi nået til Loom. Muligheden for nemt og simpelt at optage videobeskeder, som man kan dele. Det kan være opdateringer fra et team. Og så det kan også være en beskrivelse af en bug. Man har fundet en fejl i en test, og i stedet for at skulle tage screenshots og sætte det ind og skrive dem, så kan man optage det som en video. Og Loom gør det utroligt nemt at optage, og der er også selvfølgelig kommet noget AI ind i Loom, som kan hjælpe en med at få de her videoer til at se mere professionelle ud. Jeg vil anbefale at gå ind og se keynoten faktisk fra Team 24, hvor de fortæller lidt mere om det. Det er ret spændende. Robo kommer vi til lige om lidt. Så er der Jira Product Discovery, Bitbucket, Compass, Jira Service Management. Product Discovery er virkelig ved at blive et modent produkt nu. Bitbucket kender vi jo også og har eksisteret mange år. Compass er heller ikke en ting, vi har været super meget inde på. Det produkt udvikler sig rigtig meget. Det kommer der også lidt mere af senere. Og integrationen med de andre produkter, især Jira, bliver også tættere og tættere. Jira Service Management har vi ikke en hel masse nyheder til lige den her gang, men vi havde jo også vores konference i november,
hvor der virkelig var skrue på der. Det er ikke fordi det produkt står stille, men lige i dag, der er der mere fokus på nogle af de andre. Og over det hele også Jira Align, som lader os eksekvere vores strategi og planlægning på højt niveau hen over alle de her produkter. For at understøtte alt det her, skal jeg lige sådan, tak. Så er Atlassian, det ligger virkelig vægt på de her goals, som vi jo faktisk talte om for efterhånden lang tid siden, da Atlas kom frem. Der var allerede noget, der hed goals der. Der var også noget, der hed goals i Jira Product Discovery, men de to, de levede hver deres liv. Og de her goals, jamen, de levede over i Atlas, så kunne man se dem der. Og man kunne også godt linke det over til Jira, men der var ikke super meget bidirectional kommunikation der. Det sker der noget med nu. Atlas har fået en rework, er blevet, man går faktisk til den via Atlassian Home nu. Produktet er stadig Atlas. Men det er blevet til Atlassian Home, som netop er tænkt som et sted, hvor man centralt kan tracke på tværs af sine Atlassian-produkter. Og ved hjælp af de her goals, jamen som der står, så kan det hjælpe os til, og det er også det, der var tidligere, align work to goals. Vi skal kunne se, hvad det er for nogle mål, vi arbejder hen imod, hvad det er for en værdi, det bringer til os. Og det skal gerne være synligt hele vejen igennem. Så nu får vi muligheden for, på vores arbejde i Jira, at få syn for, hvad er det for et mål, det her stykke arbejde, jeg sidder med, det bidrager til. For at få mere fokus også på, så man ikke bare sidder og tænker, hvorfor er det, jeg skal løse den opgave. Der er ligesom noget klarhed over det. Det er alle sammen bundet sammen via Atlassians Teamwork Graph, som ligesom ligger igen under alle produkterne. Og måldata eller goaldata, det er nu tovejs synkroniseret. Så uanset om vi står i Confluence, i Product Discovery eller Jira, så er det de samme mål, vi ser. De er ikke afkoblet længere. Det er ikke alt det her, der er blevet lanceret endnu. Noget af det er stadig i beta, men det er ret tæt på. Så når vi opdaterer et mål et sted, jamen, så kan det ses alle steder. Det var ikke et helt nyt produkt, men en ny måde at se et produkt på. Så kom vi til et helt nyt produkt. Atlassian Rovo. Det bygger på Atlassian Intelligence. Mange af de ting, vi kender fra Atlassian Intelligence allerede. Og er ligesom et enkeltstående produkt, der giver os alle de muligheder, vi har med Atlassian Intelligence og endnu mere. Som står her, jamen selvfølgelig kan vi slå ting op i Confluence, vi kan finde oplysninger i Jira, vi kan spørge, hvad der har været boks for nylig. Men vi kan også integrere med tredjepartsværktøjer. Vi kan endda integrere med vores egne værktøjer, hvis det skulle være. Et eksempel, der var i præsentationen, var, at man havde en statement of work i et Word-dokument, som flød ind i Rovo. Jeg har en lille demo og noget lignende lige om lidt. Og opdateret informationen der på det arbejde, som den statement of work relaterede sig til, så man ikke behøvede at navigere rundt i alle mulige værktøjer for at finde de seneste oplysninger. Så det kan selvfølgelig, og hvis man har enabled Atlassian Intelligence i sin Confluence, så kender man det her med, at den kan lave opslag for en. Men den eksisterer også som et enkeltstående produkt. Her ser vi Rovo Search. Jeg synes faktisk, det ligner sådan en... Det ser næsten helt Google-agtigt ud. Eller Bing, eller hvad man vil kalde det. Det store her er jo, at det er baseret på vores data i vores virksomhed. Som sagt, er der en lille videodemo her. Det samme vi så før. Vi slår op, hvad PPG det er. Får en forklaring på det. Så kan vi... Den foreslår nogle spørgsmål, og ved at klikke på dem, så åbnes der en chat op. Så nu kan vi chatte med Rovo direkte fra Confluence. Den forklarer os, hvilken kontekst den har fundet informationerne fra. Og så
highlighter den også lige de kilder, der er til den information. Den plaintext, den er givet os længere op. Alt det her, det respekterer selvfølgelig de sikkerhedsmodeller, der måtte være. Så den information, jeg som individ får præsenteret, den kan være forskellig fra, hvad andre ser, baseret på de rettigheder, de ting, jeg har tilgængeligt for mig. Så det er ikke sådan, at den bare går ud og scraper hele vores virksomhed, og så ellers læser alle forretningshemmelighederne ud til enhver, der skulle finde på at spørge. Ganske interessant. Og det er også noget, der er på vej. Jeg har ikke lige en release date for det, men det er på vej. Sammen med det, ved siden af det, sideløbende med det, jamen så kommer der også udvidelser til Atlassian Intelligence, ud over de ting, vi for det første hørte om det sidste års time, men også som er stille og roligt begyndt at rulle ud. De fleste af dem er allerede kommet. Jamen der kommer mere til. Work Breakdown for eksempel, hvor vi kan kreere en epic, give den en overskrift og en beskrivelse, og på baggrund af det, så kan Atlassian Intelligence foreslå os de stories, der skal til for at løse den epic. Ganske interessant. AI automations har jeg set i aktion allerede, så jeg kan beskrive i plaintext over for Jira Automation, hvad jeg godt kunne tænke mig skulle ske. Og så laver den der om til en automation-regel for mig. Hvis man kender bare lidt, så ved man, at jeg er meget entusiastisk omkring automation. Og jeg synes, det her det er endnu et godt tiltag til at få det endnu mere udbredt. Det er som sådan et simpelt værktøj, men det kan også tage lidt tid at komme i gang med. Så der kommer en hjælp her. Related resources er forslag til, når man står for eksempel på Jira Issue, hvilke Confluence-sider kunne være relevante her, hvilke Figma-designs, hvilke kodesnippets over i Bitbucket. Igen Atlassian Intelligence, der hjælper en til at finde informationen. Issue reformatter, hvis vi har en ikke så velbeskrevet epic story, hvad det måtte være, så kan Intelligence hjælpe os med at reformatere det. Den kan, og den her, altså det her med summaries, så vi jo egentlig lidt, den er rullet ud til service management allerede, men som jeg forstod det, så vil de her kommentaropsummeringer, de vil blive rullet bredere ud, så vi vil få dem i Jira også, for eksempel. Confluence for den tages skyld. Og ligesom kan fortælle en, hvad der er sket på den her side, hvad der er sket på det her issue for nyligt. På samme måde, hvis vi har, lad os sige, en Confluence-side eller et Figma-design, eller hvad det måtte være, linket via et smart link til et Jira-issue, så vil den også kunne opsummere indholdet for os direkte i kontekst af det issue, vi står på. Så vi behøver ikke hoppe over i Confluence, og så beder om en summary, vi kan få den direkte fra Jira-issueet, for eksempel. AI kommer også til whiteboards. Den demo, der blev vist i præsentationen, var noget i retning af, at man gik ind og spurgte, hvad er de største pain points for vores kunder lige nu. Jeg synes ikke, jeg rigtig fik forklaret, hvor den information kommer fra, men jeg kunne forestille mig, at det var en liste af service desk tickets, måske box i en backlog, som den så opsummerede og lavede til kort på et whiteboard, som man kunne arbejde videre med. Også ganske spændende. Så Atlassian har stadigvæk fuld fart på AI, som jeg skriver, der er også endnu mere om det her, men det var lige nogle af highlightsene. Hvad tænker I om det? Jeg spurgte også sidst. Er der nogen, der bruger AI allerede? Jeg har brugt det en del. Jeg skal jo selvfølgelig lige prøve det, ikke? Når det kommer. Ikke rigtigt. Nej. Så fristes man jo til at spørge, hvorfor. Ja, det er måske slet ikke slået til. Det er mere det der med at lige finde casen, hvor det giver mening, hvor det ikke bliver forstyrrende. Ja. Jamen, det kunne for eksempel være, at de her automation-regler kunne... Men ja, jeg kender det godt. Nogle gange så sidder jeg også og tænker længere over en ting, før det går op for mig, det kunne jeg da egentlig lige spørge AI om.
Så den gør det for mig. Nu er vi desværre ikke, jeg har ikke set den her breakdown i aktion endnu, men jeg brugt, det synes jeg egentlig er et godt eksempel forleden, hvor vi skulle bygge en demo af noget, hvor vi skulle have noget data, nogle stories og nogle epics, som så bare nogenlunde realistiske ud, og så gik jeg lige ind og spurgte ChatGPT, bad den om at skrive 20 user stories til mig, baseret på det givende tema. Og så fik jeg lige pludselig, uden at skulle sidde og tænke alt for længe selv, også fordi at det var et område, som jeg egentlig ikke selv var ekspert i, så fik jeg nogle mere kvalificerede user stories. Det synes jeg var ret fedt. Og muligheden så for at få det direkte værktøjerne også. Vi har lige slået det til hele organisationen nu her. Ja. Der er kommet ret god feedback på det fra folk omkring, at nogle af dem bruger sådan en hurtig opslag på nogle ting, og nogle gange nogle for calls, der godt kan være lidt internt, de kan finde og hjælpe med. Det har vi fået ret god feedback på, i hvert fald på vores conference-instans. Ja, fedt. Og ja, den her, som vi også så i screenshottet her. Nu skal jeg på det. Ja. Det er jo lige den her, du taler om, ikke? Sådan lidt, jo. Ja, det så har vi en... Det har vi set, der er skrevet om en Teams. Ja. De har fundet nogen. Hvad betyder det? Ja, fordi det gælder jo for alle virksomheder, ikke? Man har et eller andet, som måske er lidt indforstået. Yes. Ja. Fedt. Andre? Vi kan jo stille og roligt videre. Så, Jira. Igen. Det skulle undre mig, at der var nogen, der ikke havde bemærket, hvis man er Jira Cloud-bruger, især hvis man er administrator, at der er sket noget. Atlassian, de har valgt at tage Jira Work Management og Jira Software, og så løbe dem sammen til et produkt, der bare hedder Jira. Jira Work Management kom jo på banen for snart en del år siden, og det er jo eksploderet, hvor mange der bruger Work Management. Atlassian sagde for et par år siden, at det havde overhalet Jira Software. Når man kiggede på brugen derude, så var der flere Work Management-projekter end software-projekter. Men der var også sådan lidt en separation mellem de to. Sådan lidt siloagtigt, især den her med, at man begyndte at introducere nogle ret fede features i Work Management. Jeg kan godt lide at bruge listevisningen, som faktisk er den, vi ser på screenshottet her, som eksempel. Den er jo super fed. Den lader os, og det er jo at sige, men det er jo det er. Det er Excel-agtigt, muligheden for at gå ind og opdatere sine felter live. Det er muligheden for at, som vi ser her, gruppere sine listevisninger på forskellige måder. Det er bare en mere lækker måde at arbejde med sine issues på, end den gode gamle Jira-listevisning, vi kendte. Den kunne man kun få i Work Management. Og det samme den anden vej rundt. Der var ting, vi kunne få i software, som vi ikke kunne få det andet sted. Det bliver merged nu, så de kommer til at dele stort set alle deres features. Der vil stadig være forskel på et business-projekt og et software-projekt. Men forskellene bliver mindre. Så det er ganske spændende. Jeg skal også skynde mig at sige, at det gælder kun software, work management, service management, product discovery osv. Stadig separate produkter. Jeg har ikke hørt noget om, at de skulle lægges sammen. Så det vi jo kalde the evolution of Jira. I praksis betyder det, som jeg sagde, at jamen, der bliver mere konsistens på tværs af de forskellige projekttyper. Plans og overviews bliver også merged. Det har været sådan, hvis man brugte Jira Software, så kunne man lave plans i Advanced Roadmaps, som nu bare hedder plans. Og i business-projekter, hvis man havde Work Management Premium, så kunne man samle overviews, samle data fra sine forskellige business-projekter, Work Management-projekter, men på en anden måde end i plans. Så havde man kalendervisning, for eksempel, som man ikke havde i plans, men man havde ikke den samme timeline,
som man havde i Plans. De to bliver merged, så det hele bare Plans nu. Så der kom en kalendervisning til Plans, som et eksempel. Listevisningen, jeg nævnte, bliver rullet ud til alle projekter. Og de her føromtalte goals bliver tilgængelige i Jira-projekter. Så vi kan se i et Jira-projekt, hvilke mål bidrager vi til i det her Jira-projekt, og også konkret på de enkelte epics. Hvilket mål bidrager den her epic til. Udover det, så kommer der også mere til. Der er mere på vej. Det meste af det, jeg lige nævnte, det er faktisk mere eller mindre rullet ud. Men navigationsoplevelsen ændrer sig. Hvis man har brugt Cloud rigtig længe, så kan man huske, at Cloud startede med at have en sidebar, som så bliver til en topbar, ligesom den altid var et server- og datacenter. Det ser ud til, at det ændrer sig igen. Vi får muligheden for at få forms. Det kan være, at der er nogen, der har prøvet at bruge dem. De eksisterede kun i work management-projekter tidligere. Jeg så dem lidt som sådan et kryds af gammeldags Jira og så service management, fordi man kan tage en given issue create formular, og så kan man plukke de felter, man har lyst til, og lægge dem ind på en form, som man så kan give til sine kollegaer. Det kan være, at de skal kunne lægge en bestilling til os i vores Jira-projekt. Det kan være, at de skal kunne indrapportere en bug til os i vores software-projekt. Ikke til et niveau, hvor vi har behov for et egentlig service management-projekt, men samtidig så er det måske nogle kollegaer, der ikke kender Jira så godt, og har behov for et lidt simplere interface. Så synes jeg, at den lå ret godt i midten, og den bliver så til rådighed på tværs nu. Save views, så vi kan gemme filtre og views til projektet. Vi har altid kunne gemme filtre og views for os selv, dele dem med vores kollegaer, men nu kan de gemmes direkte til projektet. Jeg har ikke lige set, hvordan det ser ud i praksis, men det lyder spændende. Og de her features, de kan så slås til og fra. Det har man nok også, hvis man er Jira eller projektadministrator i Jira. Har set, at man kan gå ind og slå for eksempel releases fra, hvis man ikke arbejder med dem, eller kodemodulet i Jira Software. Så man kan tilpasse det enkelte projekt og få vist de komponenter af Jira, man har behov for i sit team. Det her, det vil jo have en indvirkning på eksisterende kunder. Atlassian siger selv, at langt de fleste, dem ser jo også Jira Software-kunder. Jeg kan ikke huske tal, men jeg mindes, det er omkring 80%, der i forvejen bruger Jira Software. De vil ikke mærke nogen forskel. De vil have samme oplevelse som før. Man har jo hele tiden haft work management med i pakken, selvom den havde vi op og vende på et par møder, at Atlassian på et tidspunkt var lige ved at pille work management ud. Den har de så, man kan sige, den rejse, den er ligesom, den har nået sit mål nu. Nu bliver det den modsatte løsning, at nu er det bare et produkt. De, der kan mærke en forskel, det vil være dem, som har brugt enten kun Jira Work Management eller Jira Software og Jira Work Management på samme tid, haft 2 forskellige licenser til deres Jira. Og jeg husker den fra efterhånden et par år siden, hvor vi havde den op og vente, at det var en måde at spare nogle penge på. Work Management licenser er billigere, men også fordi, at man så kunne holde det maksimale brugerantal nede, og derved også få lidt billigere plugins til sin Jira. Fordi plugins kigger på det højeste licenstal, man har. Dem, der befinder sig et eller andet sted i det spektrum, jamen de vil se en prisstigning. Jira Work Management bliver fuldstændig udfaset i januar 2025, og på det tidspunkt, jamen, så kan man fortsætte med at bruge Jira, og har så alle de her features til rådighed. Den sidste hernede kender jeg ikke til, der er nogen i vores forum, der bruger. Det var en pakke, som Atlassian lancerede for nogle år siden. Det var ellers ganske interessant. Det var Trello og Work Management og Confluence til en ret lav pris. Jeg mindes noget retning af $7 per næse, eller 10, eller hvor meget det var. Den holder de op med at sælge. Man kan få lov at fortsætte at bruge produkterne, men selvfølgelig til en anden pris.
Lidt mere om planning features. Jeg nævnte jo det her med, at vi merger overviews. Så de kommer med ind i Advanced Roadmaps nu. Jeg skal vende mig til at kalde det plans, for det er det officielle navn. Vi får kalenderen ind. Vi får et summary view. Og generelt så siger Atlassian, at vi får en mere simplificeret oplevelse. Goals bliver selvfølgelig også, ligesom de kommer ind i Jira-projekterne, så kommer de selvfølgelig også med i plans. Det er faktisk ved at være tid siden de kom. Og en, der har været længe efterspurgt. Muligheden for at planlægge over Epic-niveauet i team-managed projekter. Det var jo sådan oprindeligt, at man slet ikke kunne importere et team-managed projekt i en plan. Det blev der heldigvis rettet op på, som man kunne. Så kunne man så læse et team-managed projekt ind, men man kunne ikke gøre noget over Epic-niveauet, som jo ellers er noget af det fede ved plans, at vi kan gå ind og introducere for eksempel initiativer over Epic'en, og på den måde binde flere stykker arbejde fra flere Jira-projekter sammen inde i vores plan. Det var simpelthen ikke muligt. Og det har været en ret lang rejse, man har kunne holde øje med, hvordan Atlassian stille og roligt har udfaset Epic Link-feltet og få indført Parity-feltet, og det er ret tydeligt, der er foregået en hel masse bag kulisserne der. Og nu kan det endelig lade sig gøre. Så nu kan vi få initiativer til vores Apex fra team-managed projekter, men initiativerne kan ikke eksistere i team-managed. Man skal have et company-managed projekt til at indeholde de her initiativer. Men stadig stort fremskridt. Der kom flere muligheder for filtrering og visninger i dependency viewet. Og den sidste, det er efterhånden noget tid siden også, men det er værd at nævne, at Teams bliver unified hele vejen fra Atlassian Home over den her Teams drop-down, som mange af os har været forvirret over gennem tiden i toppen af Jira Confluence, sammen med Advanced Roadmaps Teams. Så det er de samme teams på tværs nu. Ikke nogen afkoblinger. Ja, lige et hurtigt screenshot af. Det er det fra Advanced Roadmaps, hvor vi så faktisk kan se et overview. Og her får vi også en lille sneak peek af det nye interface. Så ser vi et overview i Advanced Roadmaps, i plans, sorry. Der fik jeg lige lidet en hel masse af, så jeg tænker lige, vi skal pause igen. Om der er nogen her, der bliver ramt for eksempel af den her ændring til Jira licensmæssigt, eller tænker, at de vil komme til at bruge Jira på en anden måde. Nej. Vi i Sikkes bliver i hvert fald ikke ramt licensmæssigt, fordi jeg bare kørt Jira Software hele vejen igennem. Men det her med goals, der arbejder vi jo lidt med OKR. Og, I må endelig byde ind. Kan I høre mig? Ja, det er fint. Du går Nå, fint igennem. Ja, lige præcis. Undskyld, Det ser det ud var som om, fordi, der er nogen, der prøver på at sige noget, men at der ikke kommer noget lyd igennem. Kan det passe? Nej, Daniel kan ikke høre mig. Vi andre kan godt gøre. I andre kan godt høre mig, det er jeg glad for. Men i hvert fald så arbejder vi med Viva Goals, hvor vi arbejder med OKR i det tool. Så spørgsmålet om vi kommer til at have sådan lidt dobbelt mulighed for at arbejde med mål. Fordi det nu også er introduceret i Atlassian. Det er bare sådan her i stedet for. Nu kan jeg høre noget. Jeg deler bare lige delen, at vi har ikke, der er ikke noget licensmæssigt, der kommer til at berøre os, fordi vi har kørt Jira Software hele tiden. Men Ja. med det her med introduktionen af goals, der arbejder vi med OKR, og der kunne vi måske, der bruger vi et andet tool, Viva Goals fra Microsoft. Så spørgsmålet om der er noget, der kan strømlines der, eller sådan samles. Ja.
Ja, fordi der er jo mere end goals også i det her Atlas. Hellig gav en god præsentation af det sidst. Det er ret interessant, og det er rigtigt, ja, som du siger, at Atlassian siger, så det er en frustration for mange, at man har nogle mål. Altså det eksempel, de bruger, er selvfølgelig, at det står i et Excel-ark. Men muligheden for at binde det sammen i en platform er det ret spændende. Især også, så længe Atlas er et gratis produkt. Mm. Og det vi kigger på i dag, det er at lave en integration fra mellem Viva Goals og Jira, så man kan følge med i de initiativer og epics, man arbejder på i forhold til ens mål. At det ruller ind. Det kan man godt i dag, men ja. Så spørgsmålet, om vi så kommer til at mangle noget andet. Altså der er mange forskellige sources, der kan rulle ind i Viva Goals. Og spørgsmålet om det også kan det i Jira. Ja, det er jo muligt, i hvert fald i Atlas, at linke til alle de værktøjer, man skulle have lyst til, men om der er tale om tæt integration, det kan man jo stille spørgsmålstegn til. Hele tanken med Atlas er jo også, at det ikke skal være automatisk information, der bliver indlæst, at det er mennesker, der sidder og laver opdateringer derinde. Ja, det lyder præcis som Viva Goals. Fuldstændig. Og sådan noget med at linke et Excel-ark. Altså du ved, hvis man skal sidde og man skal igennem en liste af brugere eller et eller andet, så man lige kan flage, nu er den bruger skiftet, eller hvad det nu gang kan være. At man kan linke en helt simpel manuel source ind. Ja. Jamen, interessant. Det, hvis det bliver til noget, så er det da helt sikkert en ting, vi gerne vil høre mere om på et kommende møde. Ja, jeg tror, jeg skal dykke lidt mere ned i Atlas, der, for jeg lige kan vurdere, hvad mulighederne er. Ja. Det skal også siges, at Atlas jo, som sagt, er ved at gennemgå en forandring, så der er allerede en beta af den nye version af Atlas, som ikke helt er det samme. Det kan være, hvis vi har tid lidt senere. Det kunne være et oplagt emne her til, når vi er færdige med alt det, jeg skal løbe igennem. Så kunne det jo godt være, at vi ellers det er interesse for resten af gruppen, selvfølgelig. Så måske bruge 5 minutter på at kigge på det. Ja. Jamen, så tillader mig da at snakke videre. I kan stadig godt høre mig selv, men jeg er bare gået på laptop-mikrofon. Yes. Ja. Godt. Product Discovery er jo gået live, gjorde det for noget tid siden, og nu kommer der selvfølgelig en premium udgave af det. Så den giver alt det, vi kender fra Product Discovery i forvejen, plus muligheden for at se ting på tværs af projekter. Rent teknisk er det jo sådan, Product Discovery, det er faktisk udelukkende af team-managed projekter, og i team-managed projekter kan man ikke lave cross-project boards, men det får man så muligheden for i Product Discovery Premium at kigge på tværs af Discovery-projekter. Der kommer noget intelligence. Jeg tænker, det er meget det samme scope, som for eksempel intelligence i Confluence og Jira, hvor den kan hjælpe os med at få beskrevet den idé, vi har, så hvis vi fodrer den med lidt basic information, så kan den ligesom udvide det og hjælpe os med at få skrevet noget prosatekst. Vi får muligheden for at sætte view permissions, hvem må se hvad. Det er jo sådan, at man kan gøre views tilgængelige for brugere i virksomheden. De behøver faktisk ikke engang have en licens til noget som helst. De skal bare have en konto, de kan logge ind med i Atlassian. Lidt ligesom en service-test-kunde. Det der så er, det er, at man kan kun sætte de her view permissions til enten tilgængelige eller ikke tilgængelige for dem, der kan logge ind. Med Premium, der kan man så sætte yderligere permissions på. Og der kommer faktisk også mulighed for at lave public views, som man kan udstille for hele den store verden, hvis man skulle have lyst til det. Så er der selvfølgelig de her andre admin features, der følger med de andre Jira-produkter. Når vi køber dem i Premium, vi får muligheden for at sandboxes. Insights i Atlassian admin kommer vi til med noget mere af senere. Og flere automation-regler til rådighed. 24/7 support, 99,9% uptime og ubegrænset storage. Så de sidste 2 linjer, det er jo det, vi kender fra Premium i forvejen.
Og så kom der et nyt produkt til, som egentlig ikke er et nyt produkt, men det er en omdøbning af 2 eksisterende produkter. Vi har haft Atlassian Access i mange år. Hvis man integrerer med Azure Entra AD, hedder det jo nu, har SSO og brugerpositionering den vej, så har man helt sikkert også Access. Og man kender Atlassian Admin-konsollen, hvis man er Atlassian administrator. Det eksisterer stadigvæk. Det hedder bare Atlassian Guard nu. Og sørme om det ikke også kommer i en premium-udgave. Det man får med den, det er et produkt, som Atlassian de lancerede som del af Point A-initiativet for et par år siden, der hed Beacon, som netop var noget med sikkerhed for hele Atlassian-platformen. De features bliver rullet ind i Atlassian Guard Premium. Det giver os muligheden for at enforce SSO for eksterne brugere. Der har været sådan en begrænset understøttelse for det indtil videre, hvor de fik sådan en e-mail med en talkode i, som de skulle paste ind for at logge. Det var ligesom det MFA, der var mulighed for. Der bliver større muligheder nu. Flere security policies, jeg skal nok vise det her lige om lidt. Data protection. Detection af suspicious behavior, den synes jeg er rigtig interessant. Og også detaljer om, hvad det er, der har udløst den her suspicious behavior detection. Jeg har nogle eksempler på det her fra Atlassian. De her security policies data klassifikationer, hvor vi kan lave klassifikationsniveauer og definere, hvad det her niveau det gør. Så i det her tilfælde, der er noget highly confidential, jamen, så må vi ikke længere eksportere data fra for eksempel et Confluence Space. Og de her policies kan man så gå ind og sætte enten på sideniveau eller på space-niveau i Confluence for eksempel. Brugeraktivitet. Her ser vi, at der er blevet highlightet, at nogen har været inde og crawle pages. Det lugter jo lidt af, at der er nogle ondsindede aktører, der er i gang med at sniffe en hel masse information i vores Confluence. Så ser vi så muligheden for at sige, jo, det vil jeg gerne lige have skruet op for alarmeringsniveauet på. Vi kan også bemærke, nu vi er her, at der er en, der har eksporteret mange Confluence-sider. Nogen har hentet en backup af vores Confluence-side. Og så videre. Meget af det her var faktisk ting, ikke alt sammen, men meget af det var ting, der var tilgængelige i audit-loggen i Access tidligere, men det kunne godt være lidt uoverskueligt. Så her er der noget, der ligesom samler de her informationer og får det op til overfladen. Og når der så er kommet sådan en alarm her, ser vi en, der har eksporteret 5 Confluence-sider på kort tid. Så kan vi ellers gå ind og skynde os at få dem sparket ud direkte herfra. Vi kan også se hernede af, jamen ikke nok med, at oppe i her har eksporteret 5 Confluence-sider. Der er også lige blevet sat en anden classification level. Der er blevet søgt rigtig meget i Confluence, og nogen er blevet puttet i en gruppe med en level. Ganske interessant. Og der er mere endnu. Igen, jeg har ikke engang det hele med her. Men Confluence har vi ikke talt så meget, men det er også fordi Confluence ligger jo nede under rigtig meget af det, vi har set her. Når vi taler AI for eksempel, jamen, så mange af de interessante informationer, som Rovo kan forsyne os med, jamen, de vil jo tit og ofte komme fra Confluence. Når vi ser muligheden for at slå et koncept op, jamen, så vil det jo være i Confluence. Det er dokumenteret, så Confluence er der så sandelig. Men der kommer også, og er kommet nogle flere features. Whiteboards har vi jo kigget lidt på tidligere. Company Hub, muligheden for at samle informationer sådan lidt mere, og jeg ser det som lidt mere sådan intranet-agtigt. Databaser ruller ud i beta. Administratorerne iblandt os har nok set allerede, men det har foreslået at slå dem til. En incidents tab i Jira. Det kunne være service management incidents, men det kunne også være, hvis vi bruger Jira Security, at der er noget, vi skal være opmærksom på, nogle sårbarheder i nogle moduler, vi bruger i vores kode. Work suggestions, jamen intelligente forslag til, hvad skal vi gå i gang med nu, og de kunne også være baseret på, at der ligger den her bug, som afdækker den her
sårbarhed i det software, vi arbejder med. Det foreslår Jira så, at det tager du fat på. Compass, som nævnt tidligere også, der er kommet en del forbedringer til, og integrationerne er også blevet tættere til Jira. Som Jira-projektadministrator har man jo nok set, at Atlassian er begyndt at foreslå, at man bruger Compass Components i stedet for de klassiske Jira Components. Ved at gøre det, jamen, så dypper man jo tæerne i Compass-platformen, hvor man får mulighed for at gå ind og hæfte nogle flere informationer på de her components og tegne nogle relationer imellem dem og så videre. Skal også sige, at den del af Compass er gratis, og der er selvfølgelig også en betalt udgave, der kan meget mere, men selve det at bruge Compass Component i Jira, den første er gratis. Der kom for snart, det var i hvert fald år siden, en officiel integration mellem Figma og Jira. Hvis I ikke kender Figma, så er noget, man bruger til UI mockups for eksempel, til at lave designs i. Så der kunne man selvfølgelig smart linke imellem de to, så man kunne se sin Figma design. Også komme automation triggers for eksempel. Så hvis et design i Figma bliver opdateret, jamen så er det relateret Jira issue, så kan det være, at vi skal ændre status, vi skal ændre SNI, vi skal sætte label på det, vi gør via automation. Så endnu tættere integration mellem de to. Og ja, det er list view. Jeg kan ikke lade være med at fejre det. Det bliver så godt at få det ind i Jira software også. Muligheden for at bulk-edit direkte fra list view. Grupperinger, dem så vi tidligere. Editere live. Og mere. Hvad tænker I om det? Det lyder meget spændende det hele. Ja. Men jeg kan du godt sige sådan noget som Atlassian Guard for eksempel vil være interessant for ret mange. Undskyld, jeg tror jeg kom til at tale hen over en. På sigt vil vi nok kigge lidt mere ind i Atlassian Guard her hos Sikkes. Og lidt holde øje med, hvad der sker og hvad der ikke sker. Vi har nogle eksterne nemlig og gang imellem. Holde styr på dem. Ja. Vi kigger også på Compass måske som et produkt, vi skal tænde i huset, som udvikler platform. Og så I kan se tingene bedre mellem dem. Så der er en hel masse nu, der kommer. Det er også derfor, vi lige er med i dag, for at høre, hvad sker der, hvad foregår der. Ja. Så der er gang en hel masse, synes vi. Ja, jamen det er nogle spændende tiltag. Og andre? Jeg kan jo også lige nævne selvfølgelig, alt det her, det er jo baseret på indhold fra Atlassian, og størstedelen af det, jeg har præsenteret i dag, men det har jeg jo lært ved at sidde og kigge herinde. Hele konferencen, i hvert fald alle de væsentlige præsentationer, er tilgængelige som video på den her hjemmeside, og det koster ikke noget at gå ind og se dem. Jeg vil anbefale i hvert fald at se keynoten, fordi der går de også mere dybt med nogle af de emner, jeg har talt om her. Keynoten bare, som jeg husker, jeg tror det er 1 time og 40. Så allerede der, så har de brugt 40 minutter mere, end jeg har brugt her. Næsten en time mere. Men det var det, jeg havde til i dag. Og herfra, så er tiden egentlig åben. Jeg tænkte, om vi lige skulle tage en 5 minutters pause. Så kan vi jo lige stikke hovederne sammen igen. Hvad vi efterhånden har de fleste tilbage. Jeg tænker jo lige, altså vi har været igennem det, jeg har forberedt til i dag, så igen tiden den var ganske åben her. Men jeg synes egentlig, det var meget interessant, det her med lige at prøve kort at besøge det nye Atlas. Vi har mulighed for at se nogle af de nye features her. Fra en demosite, vi har liggende. Jeg vil egentlig bare prøve at tale lidt igennem det.
Det er jo sådan en merging af det, der førhen var start.atlassian.com og Atlas, som så er blevet samlet i Atlassian Home. Jeg kan se de produkter, jeg har adgang til nu, den er demoinstans, der er adgang til alt. Og jeg får nogle informationer om, hvad jeg har arbejdet på i Jira for nylig. Udover det, så kan jeg jo se mine goals. Jeg skal nok med at tage den herfra. Og nu har vi ikke lige bygget så meget ind i lige præcis den her. Men jeg tænker også, det interessante, det er, hvad selve goalet, det kan i sig selv. Så, det skal lige se. Ja, vi har også et projekt koblet op på der. Og ellers så har vi muligheden for at koble det over til noget over i Jira. Og det er så her, vi gerne skulle se den her link. Det er link over til vores goal. Når jeg klikker på goal, så bliver jeg taget over til Atlas. Men jeg kan også ud fra det nye goals menupunkt herover se, hvilke goals vi bidrager til i det her projekt. Daniel, det du linkede til derovre, er det på initiative-niveau, eller hvordan er det? Ja, det er det her tilfælde, ja. Man kan faktisk linke arbitrært. Okay. Så det kunne også godt være en epic. Ja. Ja, den siger bare, at Jira issue, ja. Ja. Jeg tror faktisk også, vi kan gå ned på story-niveau. Det kan vi lige hurtigt finde ud af. Så kan vi også lige se en ny listevisning. Den skulle de fleste af jer også gerne have fået allerede. Det er vel. Nej, man skal simpelthen paste et link. Det er rigtigt. Der er noget integration der ikke er helt... Igen, det er jo beta-produkt. Må ikke det bliver integreret tættere. Sådan her. Ja. Så jeg kan jo egentlig linke det, jeg vil. Og jeg kan også... Fordi den her, hvis vi så gerne vil linke til eksterne værktøjer, det mener jeg faktisk kun, det er mere over i project, vi kan det. Man kan selvfølgelig sætte noget ind som learning eller en decision, men det er jo ikke helt det, vi gerne vil. Jeg kan godt se, at det ligger jo egentlig lidt mere op til, at vi læner os ret meget op ad Jira. Fordi en af de ting, vi gør, det er, at vi definerer et mål, og så definerer vi nogle key results, og key results kan jeg ikke lige se. Du ved, der vil vi gerne prøve at følge op en gang om måneden, eller kvartalsvis, eller hvor ofte vi bliver enige om, at de her ting, de flytter sig. Altså, det er jo muligt at lave subgoals til sine goals. Get more customers, så et subgoal til det vil være... Men det er også lidt et spørgsmål om, hvordan man gerne vil repræsentere det, ikke? Fordi der er jo den her kombination også, når vi så kigger på, så har vi også muligheden for at repræsentere det som projekter. Ja, fordi en af de ting, der er for eksempel det med raise awareness, det kunne være, at i vores targetgruppe af brugere, der er vi kendt blandt 70% af dem. Og lige nu, der er vi på 50. Så vil vi gerne løbende gå ind og se på, hvor ligger vi henne. Flytter vi os de der procenter, som er målet for året. Ja. Ja, og der skal jeg ikke sidde her og påstå, at jeg lige off the top of my head har det konkrete svar på, hvordan det skulle repræsentere sig inde. Nej, ja. Men hvis vi sådan kigger på, hvad vi har til rådighed, så synes jeg også, at projekterne er interessante, fordi de kan jo så nogle ting. Her kan vi jo gå ind og lægge arbitrære links på. Eller vi kan paste en epic ind.
Så det er måske også et spørgsmål om, hvordan man tager de her koncepter og matcher dem op mod de navngivninger, som Atlassian har givet dem. De nævner selv deres præsentation, at et goal, det kunne lige så godt være en OKR objective. Ja. Så man skal nok frigive sig selv til at tænke kreativt. Ja. Og ikke læne sig alt for meget ind i, hvad de har kaldt de forskellige termer. Er der andre, som har noget? Det kunne også være, at der var andre end mig, der havde set noget fra konferencen, og havde set noget, som jeg ikke havde med i min præsentation. Eller måske en af de ting, der blev nævnt undervejs, som vi godt kunne tænke os at se i aktion. Jeg kan ikke vise dem alle sammen, men vi har en god del af dem til rådighed i den her demoinstans. Kunne du måske prøve at vise Jira Product Discovery? Ja. Den tror jeg havde nogle enkelte product owners til at lige prøve at teste lidt, men det tror jeg aldrig rigtig fart. Nej. Eventuelt, hvordan det helt hænger sammen med Jira, hvis det er. Ja. Så kan jeg lige finde den. Vi kan jo bare søge på produkt her. Ja. My awesome ideas. Yes. Det er lige så godt hygge sig, når man leger med sådan noget her. Ja. Godt. Idéer er Jira issues. De bliver bare repræsenteret på en lidt anden måde, men i bund og grund, så har den en key, en summary og en description. Og den kan have nogle forskellige felter påhæftet, ligesom vi kender fra Jira. Ellers. Noget af det, der er interessant, det er de ekstra muligheder, vi får for eksempel for at hæfte insights på. Som er, vi havde den her diskussion over i Teams, så kan man hive det ind, eller Slack i hvert fald, eller den her Confluence-side, eller jeg så den her hjemmeside, jeg vil bare sige, så er der kommet en insight på den. Prøv lige at åbne den op igen. De insights kombineret med Impact Effort Scores kan man så bruge til beregnede felter. Nu skal jeg lige se, den har vi så over på Impact Assessment. Der. Så når noget har mange insights og en høj impact, så får det en høj impact score. Mm-hmm. Vi kan vurdere impact versus effort, hvor meget noget giver os. Og ja, generelt bygge forskellige views. Så her der er lavet et roadmap for, så har vi kigget på vores impact scores, ud fra det vurderet også sammen med vores effort score, at det her det vil vi gerne arbejde på nu, og næste gang så går vi i gang med det der. Det definerer du de der kolonner der, det er mellem 65 og 100%, eller impact-scoren ligger derimellem? Det er manuelt. Det er manuelt, så jeg kan godt bare gå ind og sige, det der skal vi arbejde på nu, og det der, det skal ud. Okay. Ja, og vi kan også selv definere de her kolonner. Det her, det er Atlassians eksempel på, hvordan det kan tage sig ud. Man kan bygge timelines, og hvornår vi har tænkt os at arbejde på det. Så det er meget, altså, det overlapper på nogle punkter lidt med nogle af de andre produkter. Og det er også noget af den integration, der begynder at komme noget mere af. For eksempel muligheden for at linke til, i stedet for de her afkoblede goals, så kan vi faktisk nu tilføje Atlas goals. Og ved at linke dem, jamen, så kan det også blive synligt over i Atlas, hvilke idéer har vi til at nå det her mål. Og så kan det ses i samspil med, hvilke initiativer eller epics og så videre arbejder vi på i Jira. Og speaking of, jamen, når nu vi beslutter os for, at vi skal i gang med det her, så kan vi lave en delivery ticket, eller linke til noget, vi allerede er i gang med. Nu kan jeg lige lave en over i og så tager den lige overskriften der og sætter ind. Jeg kan bede den om at embedde idea description.
Så findes den. Jeg kan lige så godt lige sørge for, at vi får så meget som muligt med. Jeg kan se på mit, nu har jeg lavet det som et initiativ. Det kunne have sagtens have været en epic. Det kunne endda have været en task. Nok ikke lige så task. Vi kan se, hvor den kommer fra, og vi har også embeddet ideen. Den burde jo nok også have en anden status. Så den er i delivery nu. Og så kan jeg ellers begynde at folde den ud. Og på samme måde, så kunne jeg også linke et initiativ til det her goal, og det vil også, så vil jeg også lige se, hvordan det tager sig ud i planerne. Det kan gather ideas der, den kan jeg lige få linket på der også. Og så kan jeg ellers begynde at fodre epics på den. Og efterhånden som der begynder at komme fremdrift på det her, så bliver det selvfølgelig reflekteret. Jeg kan jo se det som child issue herovre, at der er noget fremdrift. Men vi vil også kunne se det på vores delivery status herovre, at ud af de delivery issues, der er linket til, og der kan den godt finde ud af at dykke ned i hierarkiet. Jamen så er vi så meget done, så meget i gang, og det her er vi ikke gået i gang med endnu. Den kan også hjælpe til noget opsummering og noget overblik. Så den dækker egentlig hele vejen fra, og jeg skøjter måske også lidt for hurtigt henover, fordi det er jo det primære formål med produktet, men det er med at have et sted at indsamle idéer. Ja. Og tage stilling til, hvad får vi ud af de her? Bringer det værdi til os? Og derfra kan man så få dem afviklet, og så har man også muligheden for at følge med i, hvordan det går med at få dem afviklet. Ja. Ja. Atlassian selv, det jeg har læst, de bruger det internt, men udstiller også de her views. Det er jo også noget af det, vi kan. Vi kan sige, at den her timeline, den skal være tilgængelig. Hvordan er det nu? Ja, den kan vi gå ind og publish. Jeg har nok nogle permissions, der skal sættes eller et eller andet. Ja, og udstille. Så de indsamler idéer via service management. Og så bliver idéer derfra udvalgt til at komme over i Product Discovery, hvor der bliver taget stilling til dem, de bliver vurderet. Og så kan man jo så linke dem, der har indrapporteret via Service Management, sige tak for din idé, den er blevet oprettet her, nu kan du følge med i, hvordan det går med den. Ja, stærkt. Jamen, så jeg synes, det bruger sådan rigtig meget midt i og under, og sammen med og over, og ja, det er et ret spændende produkt. Jeg har lige fået mit link, kan jeg se, om at jeg kan komme med på mødet her. Ja, det er da utroligt. Jamen igen, det er en læring til næste gang. Ja, nu ved du, hvor lang tid det tager. Jeg håber da ikke, der sidder en hel masse og bare venter på deres link, som så joiner os lige om lidt. Ja. Så, ja. Ellers andet? Hvad er jeres erfaringer med Compass? Ikke super meget nu. Okay. Jeg har leget lidt med det, men jeg har ikke personligt set det i brug i felten. Jeg har en kollega, som arbejder lidt med det, men så ikke med i dag. Så lige mig, jeg personligt kan ikke byde så meget ind på Compass endnu. Nej, okay. Men vi kan jo sådan set godt besøge det. Og den kommer slet ikke med noget indbygget demoindhold. Det synes jeg da, den gjorde sidst, jeg byggede sådan en demo-site her. Okay, det er nok begrænset, hvor meget jeg er. Så skal vi til at faktisk putte noget herind. Okay, det findes.
Og lige create en service. Og det er altså nogle af de integrationer, jeg nævnte tidligere. Det er jo også tættere integrationer over til service management og Opsgenie især. Og under Teams, de kommer så over fra Opsgenie, og vi kan have et Bitbucket repo her. Sådan der. Men der kan jeg også anbefale de præsentationer, der var fra Atlassian. Der ligger også noget om Compass. Og ellers så tænkte jeg også, at jeg kunne spørge ind til, om der er nogen, der har nogle idéer eller ønsker til, hvad vi kunne tænke os at tale om næste gang. Det er jo, hvad er det, september, vi har planlagt næste møde. Der er selvfølgelig lige en sommerferie i midten, og lige pludselig så er vi der. Måske ikke råbe i munden på hinanden. Men ellers så kan vi jo også lige lægge noget ud i LinkedIn-gruppen, så man måske lige kan gå og tænke lidt over det, og så kan vi og så kan I eventuelt smide nogle forskellige forslag op der, hvis I lige pludselig kommer på noget, så skal vi nok holde øje med det og tage det ind. Ja. Det vigtigste for os er, at det er engagerende og spændende for jer at deltage. Det håber jeg, at det har været også i dag nu. Det er første gang, vi prøver lige det her format. Så det kunne vi da også indsamle lidt feedback på, hvis der er nogen, der... Vi har selvfølgelig noteret det her med sign-up-oplevelsen. Den var ikke for heldig. Men har det været fint nok med en online? Altså, ideen har måske været, at vi vil mixe det lidt i forhold til at både have noget online og så have noget møde, altså noget in person, som vi plejer at have. Så hvis der er nogen af jer, der har noget input til det, så må I da også meget gerne enten sige det her, eller kan I da også skrive det ind. Jeg tror også lige, vi laver et opslag på LinkedIn-gruppen, så kan man jo melde tilbage der, hvad man synes. Ja. Og der kommer også en automatisk rundspørge fra Atlassian, hvor man kan svare anonymt. Der kan vi se svarene, men vi kan ikke se, hvem der har svaret hvad. Så hvis man vil have lov at sige noget uforpligtende om formatet, så må man også gøre det der. Jeg synes, det har været fint det her, men jeg er mere til det personlige format. Det fysiske, ja. Ja. Og det er jo også nogle af de ting, vi sådan har snakket om, hvad man kunne i sådan en forum her, ikke? Muligheden for at... Der er også mulighed for via de her platformer at lave breakout rooms for eksempel, hvor man kan sætte sig i mindre grupper, så man sådan kan begynde at tilnærme sig, men jeg kan jo godt se, at noget af det, vi vinder, faktisk også noget af det, der nogle gange er det bedste, når vi mødes fysisk, ikke? Det er pauserne, hvor folk har tid til at tale sammen. Det bliver ikke helt det samme på sådan en online møde her. Så derfor skal vi jo også huske at sige, at det næste planlagte møde, det er som vi kender det gamle format med med at mødes. Så der kan I godt kigge ind i Ace Communityet. Skal lige se, jeg kan ikke lige finde datoen her. Det er i hvert fald det er september i hvert fald. Ja. Så men det får I selvfølgelig også mails på, og vi skriver det selvfølgelig også ud i gruppen. 26. september, der bliver det et andet format, hvor vi mødes. Og jeg kan faktisk se, at vi har 10 tilmeldte allerede. Ja. Det er bare nogle flere af. Og ja, der skal I være mere end velkomne herinde på havnen. Jeg vil gerne love, at jeg har pakket fodboldskærmene væk til den tid.
Så, men ja, det er altså, hvis der ikke er andre igen, ordet er frit, og ellers så tænker jeg også, at vi kan runde lidt tidligere af i dag. Jeg har jo som sagt været igennem det, jeg ikke gerne vil præsentere i hvert fald. Ja, Så det vil kan jeg være, det lige er sige, ordene for i dag. ja, så vil jeg lige sige, at vi lægger, hvad hedder det, slidesene ind i LinkedIn-gruppen, så husk at, hvis I ikke allerede er med, jeg kan ikke huske alle dem, der er med, men hvis I ikke er, så join på der. Det er også der, vi lige lægger de her ting, vi lige har snakket om, det lægger vi også op i gruppen der. Og så, ja. Hvis nu man lige skal finde en gruppe, der, hvad hedder den så? Og ACI Aarhus. AC Aarhus, ja tak. Jeg kan også lige paste et link i chatten her. Giv mig lige et øjeblik. Jeg ved faktisk ikke, hvordan vores muligheder er for at linke inden fra community-siden. Den er sådan lidt speciel, en platform. Jeg tror, det hedder der. Mm-hmm. Og der er allerede en, der har været inde og bedt om medlemskab. Velkommen til, Martin. Mange tak. Her. Og chat. Sådan her. Yes. Jamen, skulle vi sige, det var ordene for i dag? Det er godt. Tak for det. Ja, tak fordi I vil mødes med os. Vi ses næste gang, og vi ses i LinkedIn-gruppen og så videre. Er det godt? Hej.